Jeg vil bevise arealfunktionen, som lyder, at arealfunktionen er lige med arealfunktionen er en stamfunktion til en kontinuert voksende funktion i det her eksempel, som man kan se her. Det står her. Jeg vil bevise det ved på trætrinsreglen. Trin 1 går ud på at opstille differenskvotienten, som i det her bevis har vi kaldt delta a over delta x. Man plejer normalt at sige delta y over h, men i vores lærer står der delta x, så det er det, jeg har valgt at bruge her. Det kan man også skrive som a x plus delta x minus a x over x plus delta x minus x. Og den hurtige rytter på hest vil lægge mærke til, at vi bare lige kan x og minus x gå med hinanden, så der tilbage kun står delta x. Det vil jeg skrive fremover. Jeg har lige gjort trin 2, krat ene. Den fejlede jeg også. Det var trin 2 og reducere. Vi tager den lige igen. At a x plus delta x minus a x over x plus delta x minus x giver selvfølgelig bare delta x. Det var trin 2. Undskyld, jeg gjorde det i trin 1, Lars. Det var lidt fjollet. Det er selvfølgelig trin 2. Mellem trin 2 og trin 3, det vil sige før trin 3, der kommer der en lille mellemregning. Hvis vi kigger herover, så kan man forestille sig, at hvis man går x plus delta x hen, og det punkt her går man op til, som vi kalder y1, som også er f af x. Der er et lille areal her, som selvfølgelig er, hvor skriver jeg det hen? Hvor skriver jeg det? Det skriver jeg her. Er f og x gange delta x stort. Ja, lige præcis. Fordi at det er selvfølgelig bare længde gange bredde. Guld og uld. Arealform. Og så kan man også forestille sig, at der er et areal her, som går op til det punkt, vi normalt kalder y2, som er fx plus delta x. Og det areal, vi gerne vil finde, delta a, som er et eller andet sted her, vi ved ikke, hvor det ligger henne. Men det er selvfølgelig lidt større end det mindste areal, vi kan forestille os, så derfor må det være mindre end eller lig med delta a. Men det her areal er det maksimale areal, vi kan forestille os. Så det er selvfølgelig igen mindre end eller lig med f og x plus delta x gange delta x stort. Det får jeg lige skrevet lidt bedre her. Det har jeg skrevet pænere her. Og jeg vil forkorte delta x væk ved at dividere med delta x på alle lederne. Forkorter væk der, kan man se. Og forkorter væk der. Og her kan man så se, at der tilbage står f af x er større end, mindre end eller lige med delta a over delta x, som er større end eller lige med f af x plus delta x. Det var mellemregningen mellem trin 2 og trin 3. I trin 3, der vil jeg lade delta x gå mod 0, og det der så sker, eller som man lidt kan se, det er, at nu når at delta x her bliver 0, så står der f af x plus delta x, som er 0, så der står egentlig bare f af x tilbage her. Og det står der også her, og uligheden skal jo gå op, så for uligheden skal gå op, så må delta a over delta x nødvendigvis også være f af x, fordi den er klemt inden, så er den lige med f af x, og så er den mindre end eller lige med mindre end.
om integralen er lige med x, f af x her, så det må nødvendigvis også være f af x, netop f af x. Det skriver jeg lige en gang. Jeg lader delta x gå mod 0. Og det her er jo netop udtrykket for ax. Og når man tager grænseværdien her til sidst, så er det jo netop man finder den afledte funktion. Så derfor kan man bevise, at a af x er den afledte funktion af f af x, og dermed stamfunktion til f af x, som vi finder ud af her. Jeg har bevist den. Ha' det godt, du, Lars. Snakkes.